Ja, Nielsen, jeg må indrømme, at jeg laver lige i øjeblikket noget, som vi ikke har aftalt. Det vil sige, vores teltbygger, han har ingen arbejde, og han har spurgt, om vi ikke godt kan prøve at lave noget af det, som skal være vores fremtidige projekt. Nemlig at få lavet en prøve af vores tag, og det har jeg altså sagt ja til. Så derfor har jeg været inde ved vores jernhandler og været over på hylden her og kigge og finde noget rør. Og det rør, jeg har fundet til vores tag, det bliver altså det her. 1,5 tomme rør, han bøjer ud her. Så jeg kan lige så godt sige det som det er. Jeg prøver at skulle lave en hytte, så når du kommer ud igen, at jeg har noget at snakke om, både med priser og måden at gøre det på, og hvordan det kommer til at se ud. Jeg håber, det er helt okay for dig. Det gør det selvfølgelig kun i en god mening, så vi kommer videre. Så jeg smutter igen. Hvis du skal skælde mig ud, så kan du bare gøre, om vi skal se, hvordan det går. Jeg håber, det er i orden for dig, det her i hvert fald. Vores tagkonstruktion kommer til at se sådan her ud. En buer der. Og så går den igennem maskinen 2 gange der. Det er ikke, du kan fornemme, at den har den runding der. Men det har den altså. Så der ryger 5 af sådan nogle bøjninger her på. Og det er det, jeg laver. Jeg laver ikke hele huset, jeg laver kun tagkonstruktionen. Og så venter jeg med resten, til du kommer. Men jeg har købt jern her for cirka 3.500 baht til at lave tagkonstruktionen og det øverste af hytten. Så tager vi den derfra. Hej så.